står på Mejlgade lige nu, som mere eller mindre har været en kreativ central i Aarhus siden 1950'erne. Og der er ret mange spændende tiltag, der er ret mange spændende steder her. Og senest har Teko flyttet hertil med 120 kreative studerende fra forskellige fag. Og indtil videre synes jeg ikke rigtigt, at der har været nogle muligheder for at mødes med de andre medstuderende fra andre fag og dele idéer med hinanden. Men det ændrer sig nu her, for nu kommer der et nyt tiltag, som hedder Skulp, som er et kreativt mødested for alle os fra Teko, hvor vi kan mødes og dele idéer og lave spændende ting sammen. Vi er på vej til Rom, langt fra Babylon, vægtløs